Åh, hej, jeg så dig slet ikke. Mit navn er Jakob, og jeg er videograf. Velkommen til min serie af videotips, hvor vi hidtil har kigget på, hvordan lys, lyd og billede alle indgår i videoproduktionen. I dag skal vi kigge på et fjerde element, som er mindst lige så vigtigt. Formidling. I det her tilfælde handler det om at formidle et budskab til en målgruppe. For at kunne gøre det, er der mange, der følger et manuskript, og mange andre, der følger bestemte stikord, og så er der folk som jeg, som bare taler lige fra hjertet. I virkeligheden handler det om, at du gør, hvad der føles mest naturligt for dig. Et godt tip, jeg kan give dig med på vejen er, keep it simple og overvej altid sproget i forhold til målgruppen. Men inden vi runder helt af, så er der faktisk et femte element af den her klør 5, som er mindst lige så vigtigt som alle de andre. Indhold. Indholdet i min videoserie har været at give dig nogle redskaber og gode tips til, så du selv kan gå ud og lave en rigtig flot video. Jeg håber, at du har kunne bruge det til noget. Tusind tak, fordi du har set med, og have en rigtig god dag.